Det sætter flere samier. Ej, Svesk, vil du være, det her det er perfekte kloner, det her jo. Nej, det er vores familie. Svesk, det er det perfekte kloner. Kalder du vores børn kloner? Ja, det her, Svesk. Prøv lige at se alle de nørder. Prøv at se, de går også bare efter mig. Men har du set, hvor buff jeg også er her? Hold op, mand. Det er en superklon, sød. Vi går gennem en dør. Wow, prøv at se, hvor mange der er nu. Prøv at se, det er drømmen, det her. Det bliver dyrt, der. Men hvad, man kan ikke, det bliver dyrt for regningen, ja. Svesk, det her, prøv at se, hvor mange vi er. Prøv at se, hvor sød. Åh, nej, sød. Det er min familie. Åh, nej, sød. Vi skal tage en væk. Nej, skal vi tage en væk? Der er -2 og -3. Og jeg har +6 og -2, så jeg behøver ikke tage nogen. Åh, nej. Jeg er ked af det, små ropserobber. Vi bliver nødt til at fjerne en af jer. Og der er +7. Og -2. Men hvor mange kommer vi lige til at have her? Jeg har 33! Eller 34 robiner! Holy moly. Åh, det går også smart! Åh, de skal smage. Ja. Og så ødelægger de den her. Ja, så får vi mænd der. Og prøv at se, hvor søde vi er, vi danser. Hvor mange tror vi kan komme til at blive? Og så er vi vundet. Nu er vi i plains. Ja, man kan nemlig se, at græsset er nemlig grøn, så det er græsset plains. Græsset er blevet grønnere. Og herover er der en shop med en, der står og danser Fortnite-dans. Er det Kryn? Jeg ved ikke, om jeg er så glad for Robin-kloner, men Sammy-kloner, det kan noget. Der er en spørgsmål. Nej, skal jeg ofre -4 eller -5? Ja, det var ikke så godt, søde. Vil I have flere robiner eller flere samier på planeten? Robiner? Samier. Vent, hvorfor er der kun minuser? Ja, nu er der kun minuser. Kom så, smør! Det kan kun gå for langsomt. Nej! Hvad? Ud af kloner? Jamen, jeg fik jo ikke muligheden for at få flere kloner. Nej. Men det værste, jeg har ikke råd til at opgradere mine kloner. Nå, men så bliver man nødt til at prøve igen. Kom, Samia! Nak den! Dræb den! Perfekt! Jeg tror, man kunne hoppe ud i siden, så man kunne undgå at gå ind i minuserne. Det er da så smart. Kan man det? Nej, det kan man ikke. Jeg gennemførte den. Vent, du er helt derover! Ja, jeg er kommet i dessertland. Oh my god, Svesk. Jeg troede, det var dig, der var bagved mig. Det er den der samme klon, der er bagved mig. Men det var bare min klon! Hey, se, smøren! Nakken! Hey, du får mig! Ja, sådan er jeg nakket 3 nu. Prøv at se, hvor de så. De smager ting for mig. Oh my minions. Min små samme er mine bedste venner. Prøv at se, hvor søde de er. Sådan, nu har jeg også budt til E-Trail. Kommer der sådan nogensinde noget, hvor man faktisk skal lave matematik i det her, eller er det bare like, jeg går igennem det største tal? Det tror jeg. Det er også matematik på sin egen måde. Det er det. Ja, sådan der, ikke? Altså sådan... Ja, det kan noget. Prøv at se mit army. Nak den! Dræb den! Vi kan ikke lide den! Jeg går lige ved mig. Jeg har sådan én Robin og 1000 samier. Jeg ved ikke, om det er sådan Robins paradis eller hans mareridt. Der er kun én Robin. Du skal... Hey, nu er der gange! Oh my god, jeg er en idiot. Hvad? Nej, kan jeg gå ud over kanten? Jeg kunne gange, ikke? Kunne vælge at gange 1,3, ikke? Ja. Eller jeg kunne +14. Nej, det, nu er det jeg havde tit. Jeg havde kun et 3! Det var ubrugeligt at gange! Søde, hvad er bedst? +8 eller gange 1,7? Hvor mange har du? Lige nu er det min første. Ja, så er det 7 bedre. 1,7 bedre? Nej. 7 nye. 8 nye. Ja, 8 nye. Det er meget bedre. Nej, nu er det matematik. -20 er de sender. Ja, mand. -20 okay, samier. Nu begynder det at blive avanceret lige pludselig, det her. Har du ikke, du kan opgradere din kloner også? Med hvor meget det skader og sådan noget? Det går gange 1,8. Hvor er mange, hvor så mange? Og så var en enkelt ropserop. Det var sådan... Oh my god. Hej, jeg har over 100 ropseropper efter mig. Prøv at se. Vi går og nakker den! Nak den! Den der! Den skal dø! Nak den! Flæk den! Dræb den! Skænke! Er det nice, at man begynder at blive sådan lidt avanceret? 1,3 eller 5. Robin elsker sin matematik. 30% af 12. Det er ikke bedre. Ja, her, når man skal gå ind i -15, det gør så ondt. Ja, når man er sådan minus kæmpe tal, like no. Hvor man kæmper ud i galaksen? Ja. Jeg klarede det! Jamen, vi klarede det! Ja, du kan opgradere din damage. Damage lyder ikke som en dårlig deal. Ved du hvad, så får en enkelt opgradering. Jeg har også opgraderet min damage. Ja! Yeah! Sådan langt, går vi lidt videre. +14 er meget bedre end 1,9. 20 ropserobber. De står endda om på hovedet af hinanden, så mange er der. Tid til
og dræb det pinke slot. Det pinke slot. Det har gjort for meget, mor. Det her, det er det brune slot. Det er slet ikke så flot, det her slot her. Ej, hvor er du god til at rige. Ja, jeg ved det. Minus 16, så går jeg jo i minus, Sammy. Hvad? Går du i minus, Sammy, ja? Ja. Og nu er I tilbage igen, det var godt. Og du kan faktisk også se, når du går ind i de der med gange, så kan du se, om du faktisk havde ret. Der står, hvor mange du får. Eller mister. Oh my god, hvor vi mange, mand. Hvorfor du så mange? Oh yeah. 135 robbere. Robbere? Åh, hedder de robber. Her robbere? Det er robbere. Det er robberne. Okay, hvad er min så? Hvad hedder min så? Vi skal skide dem i navn. Samserne. Robberne og samserne. Creeperne. Hvad? Creeperne. Jeg er et creeper. Ved du hvad, jeg skal lige upgrade. Det er faktisk fedt, når jeg glæder det her. Jeg har 142 nu. Oh my god. Jeg ved ikke, om jeg kunne håndtere så mange robbere. Ej, jeg skulle ofre 8 til allersidst. Hold op, mand. Mine tæsker bare det der. Mine tæsker også totalt meget. Nej, de er ikke engang tæt på at tabe. Nej. Mars! Det er Mars bare. Min superklone er klar. Ja, det eneste er, jeg tror ikke, jeg har brug for en superklone lige nu. Jeg synes, det går rigtig godt allerede nu. Plus 3. Jeg har... Oh my god, min her er oppe på 162 robber. 162? Ja, det bliver kun større. Yeah, nu har jeg også hjertetrailen. Det er så sødt. Åh, det er det røde slot. Nagte, det er lavet ud af ketchup. Det kan vi slet ikke have. Vi kan ikke have ketchup-slottet. Hvad med remoulade? Et remouladeslot, det lyder klamt. Remoulade smager. Kan vi være enige om, at remoulade det er skuffende? Hvad er noget af det bedste pomfrit-dyppelse? Hvorfor er det remoulade? Nej, hey. Du kan ikke bare sige, hvorfor er det remoulade? Remoulade. Nej. Jeg kunne virkelig godt overveje at få min buff sammen, bare for at se, hvordan buff sammen ser. Det kunne jeg også godt tænke mig at prøve at se, hvordan den der buff-roppen ser ud. Indtil videre, der tæsker man. Det er jo helt vildt. Altså, okay. Vi får jo bare tæsk. Prøv at se. Det her kan upgrade, så jeg har flere kloner i starten. Hvad siger du? Jeg har opgraderet sådan, så jeg har flere kloner i starten. Åh, det tænker jeg også på at gøre her bagefter. Det er mega dyrt, end det upgrade. Så jeg starter med 3 nu. Jeg har 3 kloner nu, når jeg starter. Jeg har også ekstra. Jeg har minus 14 og minus 14. Det er svært. Det er virkelig svært. Det er de svære spørgsmål. Ej, sikkert et valg at skulle tage. Okay, jeg vil gerne prøve at spawne min superklon. Skal jeg prøve det? Ja. Er I klar til at se klon buff Sammy? Åh, prøv at se, hvordan jeg bare... Det her, det er også en meget realistisk version af mig. Wow, så er vi sammen! Giga Robin chat der, mand. Hvorfor er det, min klokke på halsen er på min mund? jeg kan forklare... Du ser min superklone, ikke? Ja. Jeg ved ikke hvorfor, men det ligner ikke så meget, han er stærk. Det ligner mere, at han har ølmave. Ja, det er fordi, du sådan bøjder så meget foran. Han ser mere tyk ud. Han er ikke... Også dine arme, det ligner sådan nogle kyllingelår. Ja! Det er mine kyllingelår! Ja, vi har fået kyllingelår! Tid til at smadre! Plus 24%... der er procenter. Procenter, det er bare gange. Eller nogle procenter! Jeg har ikke fået procenter endnu. Mine procenter nu. Jeg har en gange 2. Den er god. Ja, jeg tænkte også, det må da være vildt godt. 27%. Det er bedre med. Hvad er den? Matematik! Matematik i mit Roblox-spil! Jeg begynder så at regne på det. Nej! Du sidder bare med sådan en matematik foran dit ansigt. Det er farlige opgaver nu. Hvad er du? Nu har jeg så ikke 191 længere. Nu mister jeg. Oh my god, jeg har kun nummer, jeg mister nu. Hvad er det her for noget? Ja, min klon Sammy hopper også. Den er så pumpet og glad. Kom så, nak den! Og klon Sammy er der stadig. Superklonen forsvinder ikke. Nej, den er der i et stykke tid. Så man kan bare blive ved med at bruge den. Yes! Prøv at se alle de Sammy'er her. Sheesh! Plus 5. Nej, det er forkert. Plus 11. Ved du hvad, jeg tror, jeg har samlet nok. Jeg tror også, jeg har samlet masser af kloner op. Ved du hvad, jeg har ikke brug for at være så mange af mig. Jo, jeg kan da også godt lide, at der er så mange af mig. Oh my god, jeg failede. Det var 11% eller 1,1. Det er noob. Du er noob.
Ved du hvad? Jeg tror, jeg har haft masser af sjov med kloner lige nu. Jeg tror, jeg har klonet rigeligt. Jeg tror, vi har klonet rigeligt. Yes. Det tror jeg. Ved I hvad? Folkens, ved I hvad vi vil sige? Vi siger super mange tak for at være med. Hvis jeg har andre Roblox-spil, vi skal prøve, så må I altid gerne lægge en kommentar med ned i bunden. Så kan det være, at vi prøver en af jeres Roblox-spil en anden god gang. Yes! Og hvis I også har prøvet at lave en masse kloner. Ja, så er jeg ked af det. Så tror jeg, der er noget galt. Så er jeg ked af det. Oh my god, folkens, vil vi sige rigtig mange tak for at være med. Og ja, bye bye!